I dag så skal jeg simpelthen rate kendtes yndlingstøjbutikker. Vi starter i Støj. Den kendtes yndlingsbutik er Lukas Dyr Hauge. I kender ham måske fra TikTok eller Instagram. Han er pisse stilet. Så bare kom i gang med at få rated Støj. Okay, vi kommer ind i Støj nu. Lad os bare komme. Det første man ser her, lidt mere, det ved jeg ikke, feminin afdeling måske. Men i hvert fald, lad os videre. Og så er det lige finde noget, der rent faktisk er stilet i stedet for. Yes. Ja, det her det er kvindeafdelingen. Det skal jeg ikke nærheden af. Så kan vi starte her. Brillerne. Kontroversielle, fede og alt muligt her. De her ser rigtig stille ud til nogen. Ice Kid blandt andet. Går rigtig meget af dem i sådan nogle her. Men måske ikke lige mig. De her. Jeg har jo set Loke i et par sådan nogle her. Og de er kæmpe store. Lad mig sige det på den måde. Johnny, det var ikke til dig. Lidt hvid her med nogle gulddetaljer. De er lidt hurtigere. Det var sådan accessories afdelingen. Lad os videre. Du må gerne filme mig i stedet for jorden, mor. Og lad være med at gå tæt på. Lad os videre. Her. Yes, den har jeg set før, den her sko. Den har jeg set før, og jeg synes jo, den er pivgræn. Jeg synes, den er pivgræn. En gummistøvle, min mor lige har taget det der sådan sikrer dig, at du ikke får vand i støvlen, ikke? Tag en kniv. Jeg synes, det er skide grimme. Ja, jeg har ikke så meget at sige. Korm-sektionen. En masse Korm caps her. Jeg elsker Korm. Jeg synes, de laver så stilede caps. Jeg ligner en klunk med dem. Det ved jeg godt. Men alligevel, de er jo stilede. Kig på dem. Den helt mørkeblå, det synes jeg er den fedeste. Så min nummer 2, det må sgu nok blive camo. Nummer 3, det bliver denne her. Nummer 4, det bliver den her. Men de alle sammen er jo fucking fede. Så er der også det her. Det ved jeg ikke. Den er ikke så meget mig. Vi har noget Agnes Studios. Men jeg synes jo helt klart, det fedeste her, det er Korm. Så lad os bare hoppe videre. Til noget mere Korm. Det første, der fangede mit, det er jo de her grønne Pain Splatter jeans. Elsker man dem? Hader man dem? Jeg synes sgu, de er fede nok. Jeg har ikke så meget dårligt at sige om dem. Måske fjerne det gule. Bare det. I hvert fald, hvis man starter fra den her skjorte, synes jeg er rigtig stilet. Den synes jeg er crazy. Du kan ikke hate på et par raw denim. Du kan ikke hate på en hvid longsleeve. Og slet ikke, når der sker lidt. En masse basic, men med lidt ekstra. Skjorte her, også rigtig stilet. Endnu en stilet skjorte her. Nu er der Stossi på drengen. Og det her, det kunne godt være mit yndlings i hele butikken. Jeg elsker zip hoodie. Jeg elsker Stossi, og jeg elsker let på ryggen. Det her kunne meget nemt være mit yndlings. Der er rigtig meget Stossi her, og den her er også stilet. Nej. Et helt sort læderbælte. Du kan ikke gå galt i byen med det. Det er stilet, det er fedt. Hvad koster det? Det gider jeg ikke at sige. Videre herover. Der er jo lidt jakker. Ark. Holy. Det er altså bare en Ark, der er blandet med en regnjakke og noget græsjakke. Fair nok. De er meget tynde, men en windbreaker ligner det. Sko. Kan man hate på en butik, der har sko? Nej. Er det fede sko? En blanding måske. Vi kan starte herover. Nisseskoen, Birkenstock. Jeg har aldrig kunne lide dem. Der blev jeg upopulær, det ved jeg godt. Men jeg har aldrig kunne lide dem. Hvorfor skal de sætte Nike-sko helt op? Og hvad er det? Ej, nej, Nike. Nike. Det er jo ikke engang en fodboldstøvle, det her. Det er jo en... Okay, vi har lidt her. Hvad har vi her? Det er Noctag. Nej, jeg kan blive upopulær. Jeg plejer at have styr på alle Noctas. Det ligner en Nocta. Der står ikke Nocta nogen steder. Det er i hvert fald Nike. Jeg ved ikke, om det er Nocta. Det ligner lidt. Og den skifter farve, den her. Hvor man kigger fra. Et par New Balance. New Balance, synes jeg jo, er en af de fedeste skobrands i hele verden. Jeg synes, den her er rigtig fed. Jeg er ikke så meget til den her. Heller ikke så meget til den her. Men den her synes jeg også er fed. En masse hoodies. Den her synes jeg er fed. Kan jeg godt lide. Igen. Fed nok. Den her synes jeg er fed. Den er tynd. Den er god til, når det er så pisse varmt. Men ja, en masse basic ting her. Rigtig fed. Hvad har vi her? Vi har et par jeans. Ja, jeg tror, det var den. Nu har vi taget hele den her.
fede sektioner, eller hvad man skal kalde det. Og hvis jeg skal rate støj, så vil jeg nok give det en samlet vurdering fra 1 til 10 på 6. Der er nogle ting, der trækker op. Der er også en del ting, der trækker ned. Så vi ender på en 6. Lad os bare hoppe videre til næste butik. Vi har Isak med os her i dag til at lave en døner, der gør dig skønner fra hans egne hænder. Starter vi med at tage handskerne på. Og det er ikke normalt, man får lov til det her. Det er kun fordi Supervej, så store Sasha Døner Queen er med her i dag til nummer 1 fan hos The Døner, Isak. Bare så der ikke kommer chili i agurkerne. Nu bestemmer han jo selv, hvor meget kød han må sætte. Just the red onions. Sure. Let's go. Og så er vi der i vores god. Og du er her med. Det skal du lige smage. Kæmpe stor. Ja. Godkendt. Næste step på stoppet er CPH Concept. Lad os bare komme ned. Og den kendte, der har sagt det her sted er det bedste sted. Det er Peter Folkenes. Så skud til ham. Hop ind og følg ham. Han sagde faktisk støj, men der har vi været. Og ellers så sagde han, at CPH Concept også altid er et besøg værd. Så bare hop ind. Vi starter her. En masse punge. Louis, Gucci. Alt. Stort set. Hvad fanden? Du kan jo ikke få nede i det her. Caps. Der har vi noget Supreme. Vi har noget mere Supreme. Rigtig meget Supreme. Og så er der også lige en Supreme. Herover, se. Nu elsker jeg det. Prada Cups. Jeg elsker Prada Cups. Vi har sort. Rigtig clean. En høj. Hvad er det? Vi har en blå. Endnu en blå. En sådan lidt sådan lime. Jamen ikke helt sådan der. Jo, måske lime. En rød. Det her er jo min absolut, altså nok top 3 af mine yndlingssko of all time. Jeg synes, den her er så kold. Vi har den også i en lidt mere Isak-venlig størrelse. Men de er sindssyge, dem her. Jeg elsker dem. De er jerndøde. Så Prada Cups allerede en jerndød god start. Hvis der vi går herhen, så kan vi se, om der er lidt mere. Vi starter, og der er nogen, der er i gang med at stille. Vi starter her. Nøj, den er fed. Brug en frakke, simpelthen. Holy god damn, den er stilet, den her. Holy shit. Den er fandme fed. Noget sølv, simpelthen. Specielt. Allerede nu, jeg synes, vi starter rigtig godt ud her. Og vi har nogle bags hernede. Vi har noget Louis Vuitton. Vi har noget Babe. Noget Stossi Babe. Mere Babe. Rolig alt sammen. Vi er tilbage nu. Jeg elsker de her pufferjakke. Fuck, den er tung. Ellers er det bare mig, der slap. Men nøj, den er fed, den her. Vi har den der statue, der holder en isvaffel. I New York. North Face Supreme. De her. De er sindssyge. Den her. Den er fandme fed. Den vil jeg gerne have med hjem. Det er så. Værsgo fejre, du har vundet et eller andet. Værsgo fejre, du har vundet VM. Holy shit. Holy moly. Damn. En helt sort her, hvor der lige bliver tyret noget Supreme. Her. Det gør det faktisk på Melle. Den her er også sindssyg, hvis du skulle gemme dig i skoven om efteråret. Den her, den er sindssyg, hvis du er stuntmand og er god til at falde. En Babe X Comme des Garçons. Den er rigtig fed, den her. Der står Comme des Garçons bagpå. Det er derfor, jeg ved, at det her det er collab med dem.
fed. Okay, vi har en Louis Vuitton frak her. Holy moly, den ser dyr ud. Men der er caps her. Vi har noget Chrome Hearts. Det er min Klarna-beløb med Klarna. Det er rigtig dyrt, kan jeg fortælle jer. Gucci cap, dem kender jeg dog godt. For en kasket, som ligner kattemad. Altså, jeg har jo altid drømt om at være den der seje, der står sådan herude foran en Louis Vuitton butik. Men der har jeg bare fundet ud af, at det er jeg ikke. Det har jeg sgu ikke lige penge til. Det var alt for CPH Concept. Lad os så videre til næste butik. Tredje og sidste stop er Stone Island i Illum. Og ham, der sagde det, er selveste Sibo, Solos lillebror. Han sagde, at han mest shoppede i udlandet i vintage-butikker med mærker som Prada, Burberry, Gucci osv. Men i Danmark, så sagde han Illum. Så vi har bare fundet, hvad der er min yndlingsbutik i Illum. Og det er Stone Island. Så bare kom i gang. Vi har en beige jakke. Den er fed. Den er meget fed. Den er rigtig fed. Her en sweatshirt. Fed. En skjorte i beige. Den minder lidt om den, jeg har på, bortset fra den her er 17.000 gange med, eller dyrere. Og federe nærmest. Den her, den er også rigtig fed. Den her er også rigtig fed. Den er også rigtig fed. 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 Trafikhejl-afdelingen. Så har vi en orange. Her så har vi endnu en jakke. Den er også fed. Okay, vi har her lidt mere hvid beige-agtig, lidt mere min buksefarve, shortsfarve. Den er fed. Men den her, det er den her, ikke? Den er fed. Elsker den. Også fed. Den er også perfekt. Spidse. Den her er jo endnu mere fed. Jeg kan huske, jeg købte den her på Vinted, ikke? I min størrelse. Men så kommer den, og så den åbenbart den størrelse for stor, og du så skriver det ordentligt, men den her til vinter, ikke? Min drøm er jo at have en CP Company, eller sådan en kæmpe af dem her til vinter, for de er så stilige. Om det er CP Company, og det Stone Island, det ved jeg ikke. Se, den her, den er fed. Den kan jeg godt lide. Nu står jeg her, og så laver outro til denne video. Tak fordi du så med på denne video. Husk at like og subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det, og så også få fundet vinderen af denne video. Den butik, som var min absolut favorit, er CPH Concept. Ja tak. Tak fordi du så med. Husk at like og subscribe. Ses næste gang.